Programmet er lavet i samarbejde med Antenneforeningen i Kolding, en del af Kolding Net, TV og internet op til 1000 megabit. Hej og rigtig hjertelig velkommen her til den anden af to ugentlige udsendelser fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Nogle gange så er det nødvendigt at gøre en lang historie kort ved at bruge et eller andet symbol eller et objekt måske. Det er derfor det her røde hus, det havnede i introen på programmerne her fra 24 timer med Raven og Troy. Vi startede i 2017 med at lave et juleshow her på Kanal 6000. Og der var nogle børn og unge fra hele verden med til at skrive det manuskript. Det hed The Magic Arrival, og det sluttede med, at der landede et hus i Kolding, altså julemandens hus, som havde været ombord på hans rumskib, der står oppe på hylden her. Det skulle lande sådan et tilfældigt sted, og fordi mange af de børn og unge, der medvirkede, selv var rejsende, så endte det med, at julemandens hus havnede i Kolding. På samme måde, som de selv var havnet i Kolding, altså det her med, at overalt i verden, hvor man kunne havne, så blev det Kolding. Så hvad med, om julemandens hus stod ved fjorden i Kolding? Det ligner til forveksling mange af de huse, der står ved fjorden i Kolding. Vi har også andre flotte gamle huse rundt omkring i byen. Der er sådan noget lidt kollegensisk over det. Men farverne, de er faktisk inspireret fra et spillested, der hedder Pitstop. Det bliver drevet af en forening, og vi har jo også sådan store, rigtige huse her i byen, hvor der sker en masse ting. Nisserne spiller musik nede i kælderen her. Det kom de til i 2018, hvor at Iben var over og hjælpe os med at lave det show, der hed The Nanny. Det handlede om barnepigen til de nye børn, der var kommet til Kolding. Vi havde så mange gode oplevelser med at lave det show i 2017, at vi fortsatte det i starten af 2018. Og der skete også noget med vores senderområde på Kanal 6000. Det blev udvidet der i starten af 2018 også. Så det var sjovt det der med, at man kunne spille et lille show for lidt flere pludselig. Og det blev sådan lidt større det hele og lidt mere avanceret. The Nanny. Det der med at sætte fokus på barnepigen, det gav pludselig en anden vinkel ind i historien. Og det var også en vinkel, der stadigvæk sådan kunne blive i børnenes univers. Og de forslag og idéer, de havde, altså det her med, at man kunne lave et rum, man kunne skabe et musisk rum, hvor at musikken var den gennemgående tråd. Men man hørte om børnenes vinkel, børnenes liv i det der, børnenes liv op og ned af musikken. Ofte så sørger musikken for, at det er nemt at få idéer. Hvad for drama skal der være rundt omkring det her stykke musik? Hvad kan vi bruge i vores musikvideo? Eller hvis de her tre numre er udgangspunktet for en lille kortfilm, hvordan kunne historien i den kortfilm så være? Kommer en masse inspiration ud af musikken, ud af akkorderne og lydene. Der kan vi få associationer, og så kan vi lave figurer og spil og lege ud af det. Og så sker der jo nogle forskellige ting ude i verden, som vi også kan mærke lokalt, og som også præger lokalt TV. Det kan være for eksempel, at der kommer en pandemi internationalt, som vi så må forholde os til lokalt. Så i 2019, der havde vi allerede lavet et juleshow, hvor vi så kunne bruge nogle figurer fra. Vi arbejdede videre i 2020 med figurerne fra juleshowet fra 2019, men den her gang var de dukker. I 2020 var de dukker, fordi der var ikke nogen garanti for, at vi kunne ses altid, så vi var nødt til at finde en løsning med dukker. Så lavede vi noget dukkespil her, og så kunne skuespillerne indspille stemmer hver for sig. Når så Danmark åbnede en lille smule op igen, så kunne vi mødes, så skyndte vi os at indspille nogle replikker og skyndte os at bruge tiden godt sammen. Så når nedlukningen den fortsatte, så kunne vi gå tilbage til de forskellige aktiviteter i hjemmestudierne rundt omkring, og i studiet her i Dukker og Miniatyrværkstedet på Kanal 6000. Og det blev det jo så til på det tidspunkt, fordi så må vi finde en løsning med miniatyrer og måske noget med genbrugsmaterialer også. Og det har ført til, at vi har miniatyrværksted fast her på Folkets Fabrikker, her ved Kanal 6000 i dag. Og vi laver en masse forskellige ting. Og nogle gange så kommer der sådan nogle milepæle, altså for eksempel det der med at finde en ordentlig fjernstyring og en styring i det hele taget til dukkerne.
Altså en, hvor vi kan lave nogle lidt mere avancerede ting, end vi kunne tilbage i 2020. Det glæder vi os til at vise jer i årets juleshow. Det skal vi videre med nu. Det her med, hvordan man installerer mekanikken i dukken. Det er ikke mere avanceret, end du kan lave det derhjemme. Hvis du har en gammel skummadras, så kan du komme nogle snore og nogle pinde ind i den. Måske også nogle motorer, du finder fra noget legetøj eller hvad det nu kan være. Så kan man lave sine egne dukker og scenarier, som kan bevæge sig. Og måske bevæge munden, så de kan sige et eller andet. Så kan man lave noget herop til Halloween eller måske til jul. Det kan også være, at du har et orkester, hvor I gerne vil lave en musikvideo, der sådan rækker lidt længere ud over, hvad budgettet lige kan holde til, og derfor gerne vil lave det som dukkefilm. Lave nogle ting, hvor man kan vise nogle vilde biljagter eller noget andet teknisk, der vil have været meget omstændigt at lave i skala 1:1. Så kan man bruge miniatyrer på den måde. Det kan også være, at du tænker, at så snart det kommer til miniatyrer, til dukketøj, til robotter og sådan noget, at det er et meget smalt publikum, der beskæftiger sig med det. Det troede vi faktisk også selv her på kanalen i starten af 2020, men pandemien gjorde jo blandt andet, at der blev gået til den i de små hjem. Der blev lavet musik, der blev lavet dekorationsarbejde, og der blev også syet og strikket noget, så vi har et samarbejde med Kolding Husflidsforening her på Kanal 6000, fordi der er ikke nogen af os her, der sådan er særlig gode til at strikke. Og det vil sige, at vi har brug for samarbejdspartnere, og det vi opdagede, det var, at så snart vi lukkede op for det her tema, altså dukkearbejde, miniatyrer, så var der faktisk rigtig mange, der havde noget liggende hjemme i skufferne, eller som var i gang med noget, som de måske ikke altid viste frem, men når anledningen kom, og man kunne være med til et eller andet, så havde man måske faktisk noget liggende, man havde arbejdet på. Og derfor så vil vi også anbefale, hvis du har et orkester, og I skal i gang med noget musikvideo nu her, eller vil bruge nogle miniatyrløsninger, prøv at høre ad rundt omkring. Fordi der er rigtig mange, der samler miniatyrer, naturligvis. Men der er jo også nogen, der begynder i forbindelse med deres samlinger at skille det ad selv, reparere. Og det kan blive til nye byggerier, man så laver. Det er en verden, der i perioder lever sådan lidt skjult, så man skal lige banke på rundt omkring. Tag de første spadestik selv. Det gælder ved mange ting her i Kolding, at hvis man banker på og kigger under overfladen, så foregår der nogle ting rundt omkring. Og hvis du skal samle forskellige kreative personer til dit eget projekt, så er det bare at spørge. Der er masser, der har noget sådan liggende derhjemme, som du kan lave et eller andet flot miniatyrdrama ud af. Hvad enten det er til musikvideo, eller til Halloween nu her, eller måske som en slags dukkespil op til jul. Rigtig hjertelig velkommen her til den anden af to ugentlige udsendelser fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Inden vi går videre, så skal vi lige møde skuespillerne her på kanalen. Det er dem, der lægger stemmer til dukkerne i årets juleshow. Dukkerne, som vi også skal arbejde videre med her i anden afdeling, hvor vi skal installere de her forskellige motordele, få dem til at dreje hovedet og tale rigtigt. Det ser en lille smule uhyggeligt ud, når ikke der er stemmer på. Men når skuespillernes gode og varme stemmer kommer på, så bliver der også varme inde i figurerne, og så bliver de mere levende. Hvis du har en ven eller veninde, som du synes har en god stemme, så tag fat i vedkommende, når du laver dit dukkearbejde. Der er rigtig meget karakter, der kommer frem gennem lyden. Skuespillerne, de kommer her.
Nede i Bæredygtighedshuset her i Jernbanegade i Kolding, der kan du møde en masse forskellige mennesker og grupper, der arbejder med genbrug. Det er også der, du kan se udstillingen Grøn Expo af Carsten Borg, som vi har talt med nogle gange. Han viser, hvordan forskellige virksomheder arbejder med genbrugsløsninger. Altså, hvad for nogle genbrugsmaterialer, der kan blive til hvad? Måske er der nogle tøjrester af kunststof, der kan blive til sådan nogle plastikstolper, som man kan bruge på legepladser. Der er alle mulige forskellige løsninger, som du kan se nede i Bæredygtighedshuset løbende. Her i Dukker Miniatyrværkstedet, der bruger vi også genbrugsmaterialer. Det er ganske almindelige skummadrasser. Det er nemlig sådan, at til musikvideo i musikkens verden og også til actionscener og sådan noget, der er det jo smart, at dukkerne er lavet af noget, der er elastisk, noget, der kan bevæge sig. Og det skal jo helst være et eller andet, der sådan er solidt og holdbart. Sådan nogle skummadrasser, de er jo lavet til, at vi ligger på dem, så trykker vi dem jo helt flade, så rejser vi os op igen, så ligger vi på dem igen. De kan holde i mange år, men de er faktisk svære at omarbejde som genbrugsmateriale. Og derfor er det en fordel at lave et eller andet andet ud af dem, hvis det er for svært at kassere, hvis det er meget omstændigt problematisk at kassere det på en måde, hvor det ikke forurener, kunne vi så bruge det til en slags byggematerialer. Ud af skummet, der kommer der blandt andet sådan nogle skumspåner her. Det er ligesom sådan en slags savspåner eller klippespåner. Og dem skal du endelig gemme, når du arbejder i skum. Man kan proppe dem ind i nogle poser og lave dragter ud af dem. De kan også give noget form. Den kan man forme til f.eks. sådan et Halloween-kostyme, hvis man gerne vil være sådan et monster eller sådan noget. Man kan også bruge dem til dekoration, så heroppe på vores grønne bjerg fra Rio de Janeiro, der er der også brugt sådan nogle grønne planter. De er lavet ud af spånerne fra dukkerne. Og du kan jo starte med at skrive et manuskript sammen med dine venner, og så prøve at finde ud af, hvor mange løsninger er der i det manuskript. Hvis vi begynder at arbejde på et element for at løse én scene, er der så nogle elementer fra den scene, der kan bruges et andet sted? Bliver der nogle restprodukter, der kan bruges andre steder i produktionen? Nu skal vi over til den sidste del af vores dukkebygning, den her gang, hvor vi skal have installeret de her motordele, så dukkerne kan dreje hovedet og bevæge munden. Det bliver bygget ind i skummet. Og det kan man gøre selvfølgelig ved, at man udhuler skummet. Men det kan også være, at der skal noget ståltråd til sådan at holde det på plads derinde. Og så kan det være smart, hvis der var et eller andet stativ, dukken kunne spændes på, så den kunne blive holdt fast. Fordi der bliver frigivet ret meget energi ved de her motorer her. Og det kan godt gøre, at dukken den sådan står og svinger lidt. At den står måske lige og rasler lidt for meget i forhold til, hvad et menneske ville gøre, og så skal den faktisk holdes godt fast. Det kan man gøre for eksempel ved lænden her, eller ved hofterne på dukken. Sørg for at lave nogle dyvler, sådan at man kan tage den af og sætte den på et stativ. Og det stativ, det kan jo så igen lave sådan, at det kan dreje. Så har man en styring til dukkerne, så man ikke behøver sådan at ligge sådan i en alt for ubekvem stilling for længe. Vi har også unge mennesker her, der sådan døjer lidt med det fysiske en gang imellem. Man er nødt til at tænke dukkeføreren ind i processen, når man laver sådan noget her. Altså, vi skal kunne holde til det. Og scenerne kan tage mange timer at indspille. Så der kan det være vigtigt, at man konstruerer det sådan, at man har sin rigging på plads. Rigging, det er alt det der med at sætte pinde og snore i og spænde det fast og sætte det op i den enkelte scene. Hvis rigging tager for lang tid i den enkelte scene, så kan produktionen blive forsinket af det. Så det er godt at have nogle løsninger, hvor det er nemt at sætte dukkerne på et stativ og tage dem nemt af igen. Dukkerne skal kunne tages af, og de skal helst have en hel silhuet, når man tager dem af. Altså, der må ikke hænge noget af stativet fast på resten af dukken. Det skal være sådan, at de kan stå frit. Hvis man tager et totalbillede af en dukke, der sidder på sådan en stol her, så er der ikke ret mange muligheder. Så skal man bore nogle meget tynde huller op gennem benene måske her. Så er det nemmere, at den er fjernstyret og kan sidde frit. Her kommer sidste del af vores dukkebygning i den her uge, hvor vi installerer motordelene. Thank you.
Det var alt, hvad vi havde at byde på i denne uge her fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Husk, at musikken kan spille en kæmpe rolle i dit eget værk, hvis du hjælper et af de lokale orkester for eksempel og kommer med forslag til, hvordan en sceneoptræden kunne være. Så kan du prøve at lytte musikken igennem, prøve at finde ud af, hvad for nogle billeder passer til. Der er masser af løsninger rundt omkring, og vi lever i en by, der er visuelt orienteret. På den måde, at der bliver arbejdet med visuelt design rigtig mange steder, og der er nogle løsninger i spil allerede. Du kan også tale med de mennesker, der allerede har prøvet at lave de her forskellige events, og prøve at finde ud af nogle tekniske ting sammen med dem. Hvad for nogle ting er nemme at gøre i Kolding? Hvad for nogle ting er svære? Og hvordan kan musikken gøres mere levende og interessant ved at bruge nogle forskellige visuelle indslag? Held og lykke med dine egne projekter. Skriv til os her på kanalen, hvis du har spørgsmål, eller hvis du har noget, vi skal se. Vi fortsætter vores ugentlige workshops her på Folkers Fabrikker hver mandag fra 10 til 14, og det gør vi hele vejen frem til jul. Tusind tak, fordi du kiggede med. Vi ses i næste uge. Ha' det godt så længe. Programmet er lavet i samarbejde med Antenneforeningen i Kolding, en del af Kolding Net, TV og internet op til 1000 megabit.